Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Tamaris. Her har vi fat i en helt klassisk bikerstøvle, lavet i sort glat skind og med spændene herude på ydersiden. Der er lynlås på indersiden, og indvendig er den dejlig varm foret med uld i hele støvlen. Under bunden har den gummisåler hele vejen under, og der er en god profil under, så man står ordentligt fast. Og den er samtidig blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.